En kort lille gennemgang af den kajak, jeg har testet. Det er ikke en anmeldelse, fordi jeg har bare været ude og padle 24 i går og 18,5 i dag, men der var nogen, der havde interesse i det. Det er en Frej, som er designet af Kano Kajakværksted, det dernede. Den hedder T504, fordi det hentyder til længden. T, det er, ja, det er termoplast. Den her, den er lavet i noget af ABS-plast, som også kaldes som termoplast. Og det gør, at den, det ikke er sådan en normal plastikkajak, hvor man synes, at den er meget hård. Den er faktisk rimelig blød, som jeg skal vise jer bagefter. For mig, jeg har siddet godt i den. Der er masser af benplads. Den er lidt højere end de andre Frej, på grund af den måde, den skal samles. Det synes jeg er en kvalitet, fordi det giver noget mere pakkerum. Hvis jeg skulle på langtur, så er den for lille til mig. Så vil jeg da hellere have deres lange udgave. Men den er ikke kommet i det her plast endnu. Men det er en kajak, som jeg får at vide, kommer til at koste 15.000 i plast, som har rigtig nogle gode egenskaber. Men lad os lige kigge på den, så kan det være, at det er noget, der giver noget. Her bagtil har vi et bærehåndtag, så den går direkte ned i, men snorværket er også lavet, sådan at det virker som et håndtag. Man skal bare være opmærksom på, at hvis man løfter i det, så løfter man også i alle krogene. Der er Pagaj holder bag på os, som ikke har så mange set. Så er der det store ovale pakkerum, som er fint at gøre. Og så har de det dagslugen inde midt i. Det synes jeg er rigtig fint, fordi det ser bedre ud. Og jeg kan ikke tage noget for en dagslue, kan jeg regne med, når jeg er på vandet. Det kan en anden en gøre eller et eller andet, men det skal være andre ting og andre steder. Så har vi dagslugen hernede. Den er ikke så dyb igen. Jeg kunne godt tænke mig, den er en lille smule dybere, men det er bare mig. Og så en lille lue, pakluge foran. Ikke noget, jeg er super glad for på en langturskajak, men den her, den er også lavet til alt muligt andet, og jeg kunne egentlig pakke fint i den. Herude foran, også pagajholdersnor, og den her snor igen med håndtag. Og prøv lige at lade mærke til, min pagajer, den er ikke forberedt til det, så min pagajer ligger rigtig godt. Hvis jeg lige skulle lave noget anderledes, så vil jeg sætte en elastik derfra og derover til, sådan at den kun bliver holdt på spidsen, min reservepagaj. Fordi så kan jeg bare lige trække pagajen ud, og lynhurtigt for den. Her skal man arbejde lidt mere, hvis jeg nu mistede min pagaj og væltede og skulle have den anden. Lad os lige kigge på sædet. Sædet, det er jo det, man skal ud og teste kajakker for. Det er, hvordan man sidder en kajak. Men jeg har siddet rigtig godt i det fast rygstøtte. Man kan justere i længden. Det giver rigtig fin god plads her omme bagved. Der er ikke så meget plads her inde i siden, men det er jo fint, fordi her har de lavet drikkedunksholder eller pumpeholder, hvad man nu vil. Og et godt system til fødderne. Og hvis I kan fornemme det andet. Jeg er 187 høj. Jeg har størrelse 47 på i mine vinterstøvler, men der er stadigvæk masser af plads derinde. Og den er ikke lav her på. Den er en lille smule højere end den anden. Nu har jeg ikke givet at roligt af, når det er pissekoldt, men det virker egentlig okay, og det giver det her ekstra pakkevolumen. Så alt i alt har den virket fint. Det sidste vi skal have, det er selve finnen. Nu prøver vi lige at komme herned. Finnen er ikke med vejer. Den er med en fjederbelastning omme bagpå, som gør, at det falder ned. Og så er den sådan, den ligesom kan justeres op. Og så kan man komme ned den her vej. Og på den måde, jamen så kan man justere det hele. Og her har vi så finnen, som er fjederbelastet. Så det ikke påvirker vejeren. Det kan give nogle andre udfordringer. Men det er bare for at sige, det er en anden finde. Det var en fin kajak at padle i. Og det er en. Jeg har siddet rigtig godt, og jeg synes, det er en kajak, jeg er til den positive side i. Så hvis du skal ud og have en kajak, så vil jeg råde dig til at tage ud og prøve nogle masse forskellige. Det kan man mange steder. Find ud af, hvad du skal bruge herovre til. Den her, den vil være rigtig fin til småture og en uges tid eller et eller andet. Altså her har jeg ingen problem med at have mit grej, jeg endda brænde med. Men hvis man virkelig kun skal på langtur, så vil jeg tage en større kajak, og Frej findes også i glasfiber og alt muligt andet. Og for min egen vedkommende, da jeg skulle vælge min Empower eller en af de andre der, så finder jeg en masse modeller, jeg prøver, ser hvordan jeg sidder, og så er det meget hvordan jeg sidder, og så ud og padle og finde ud af, hvad er marshastigheden, ikke tophastigheden, fordi det kan man ikke trække hele tiden.
Hvad slikker den på, når man bare padler? Den her, den ligger meget standard. For mit vedkommende 5,5-6 km i timen med min fotopause og det. Og det synes jeg er ganske fornuftigt i lidt modstrøm og lidt medstrøm og lidt meget vind og meget svingende forhold. Så det var alt for det. Og som I kan se hernede, så er designet jo. Det er jo Kano Kajakværksted, men det er Bjørn Thomans. Og så Struer Boat, som er den oprindelige producent. Det er, hvad jeg har at sige til det her den her gang. Ud og test, hvis du skal have en kajak.